Ja, velkommen tilbage til episode 3. Og det er Lukas, der spiller i dag med sniper. Uden... Ja. Vi kommer lige til at klønse lidt i det. Fordi at der hvor vi skulle skrive episoderne, så kom vi til at skrive episode... 2. Nej, vi kommer ikke til at skrive. Vi glemte bare at skrive. Shit, det er vildt genant. Nej, jeg skulle lige tage Marco. Man bliver aldrig set her. Og hvis jeg lige skal se, hvor jeg er. Kom dernede fra. Gå op her. Lægger sig ned. Og hvis du vil vide, hvordan du ligger dernede, du holder rundt inden. Og så kravler du. Med R3. Nej, L3. Bare med at gå. Ligesom man går, så ruller man op. Og det kan den. Shit. Der er en derovre. Det er der. Ikke. Der er en der. Han gik. Shit, men mine venner blev ved med at blive nakket af ham. Fuck, han døde også, ham der. Men med... så nakkede jeg ham lige. Tak, fordi vi er døde. Vi er døde! Ja, okay, så det er det. Det er jo mega fedt, ikke? Ja. Ja, det er mega bro. Okay, jeg prøver quickscope nu. Og hvis I ikke ved, hvad det er, gør sådan her. Sådan der, det er quickscope. Jeg vil nok fortælle jer nogle ting, fordi også da jeg var ikke så god til spillene, så ledte jeg også efter, hvordan man gjorde og sådan noget. Og så vil jeg bare vise jer nogle ting. Så ikke begynde at lede efter alle de der ting der. Gå nu væk, din tykke ko. Jeg fik et chok. Lad være med at give mig sådan en chok, din bitch. Hvis I ved, hvad for det er, det her, det er den anden inde i våben. Inde i de normale våben. Men som den lige gider løs, så skal jeg nok lige hjælpe ham. Sniper! Ja. Så nu kommer vi lige ud af den. Min far kom lige ind. Og så... Hvis der er nogen, der ser X-Factor, så fordi det, han gav lige tegnet, der var 5 minutter til. Okay. Så skal du se det? Ja. Så filmer jeg selv. Så bliver det her singleplayer YouTube. Så spiller jeg selv. Og det ved jeg men det er ikke lige nu, men det kommer snart. Jeg tror, min bedste ven finder på en idé. Ja. En god idé. Altså... Er det sådan her? Okay, jeg har lige en udfordring til det. Prøv at gøre sådan her, ligesom du gør. Ja, prøv at gøre det. Og så send det ind på YouTube, hvor den hedder Jyner og Luller. Og Luller, det er med 2 ender. Eller to eller. Husk at skrive det. Jeg tager også en sniper. Nej, fandme så. Andersen. Hvor du kun her? Quickscoping. Fuck, hvis jeg nok en dag. Hvordan kan det der være en sniper? Det er en sniper. Det står på den. Ja. Jo, det var. Jo. Det har vi i Lukas' værelse med alle de her plakater og biler og sådan noget. Dø, din bitch! Tror jeg nok.
Oh my god. OMG. Ej, det er det bare overhovedet ikke. Der kommer en mand. Okay, nej. Skyld dig. What? Jeg kan ikke kramme, mand. Sådan der. Lola, jeg skal snart gå. Nej, skal jeg ikke. Hvad? Ej. Jeg skal lige dise. Jeg skal lige have lidt benzin på. Ja. Nej, du skal... Nej. Prøv at se den der sniper. Det er jo helt utroligt. Ah, okay. Så døde han lige, fordi han er så dårlig. Ej, det var sjovt. Han er mega pro. Han er pro. Jeg har fået 6 kills. 6 Kills. Kills. Jeg fik 6 kills. Jeg har 6 kills. Og lad os se. Nakker vi nogen? Nej. Det gør vi så bare overhovedet ikke. Så er det ikke. Der sidder en der. Bøsse! Godt skud. Hank. Og der er også en der. Ja, man kan lige se en skud. Kan man? Ja. Kast en bombe. Nej, jeg tror sgu ikke, jeg kan kaste en bombe helt derovre. Nej. Hold smilet. Flot til dig. Ej, det kommer til at helt gule, fordi vi har spist noget usandt noget. Øj! Kæft, det er klam. Dog. Nej. Big! Nej, ikke igen, mand. Ikke igen. Oh my god, mand. Hvad fuck? Det er mig igen. Nej, lad det bare den. For fuck's sake, mand. 3 gange i træk. Godt, nu er der ikke flere airplanes. Fuck, den skulle lige tage nok mig. Okay. Nej. Hvad fuck er det for en hacker, der bliver ved med at have dem der? Det er en god hacker. Det er så meget en hacker, hvis han har så mange af de der airplanes der. Ja. Det er jo mega vildt. Andersen. Hej. Jeg vil lege lidt med. Hej. Lola. Jeg skal bare gå. Okay. Klar, Peter. Okay. Prøv at gøre det igen. Nu er fandme ødelagt. Gør det igen. Vi så det ikke helt. Og det var nok scorene. Au! Vi ses. Ja.